Burger King sagde det rigtig fint i sin tid. Have it your way. En tendens vi ser meget i webbranchen. Det her med varen, som kunden gerne vil have den. Derfor konkurrerer vi ikke længere udelukkende på prisen, men egentlig også på sitets andre funktionaliteter og services. Anmeldelser, kommentarer og ratings. Læs andre folks vurdering, før du går ind og laver dit eget køb. Pakketilbud, sammensæt og skræddersy et produkt af x antal produkter, således at det passer til dine behov. Abonnering. Mulighed for at forudbestille nogle produkter og få dem tilsendt hver uge, hver måned eller hver kvartal. Det kunne også være loyalitetsprogrammer, hvor man går ind og tilbyder sine ekstra loyale kunder et rigtig godt tilbud. Det kunne være køb 9 og få den 10. gratis. Online chatfunktion. Muligheden for at interagere og chatte med dine kunder direkte, når behovet er der. Konkurrencer og tombolaer, som vi selvfølgelig bruger i vores sociale medier, både på Facebook, Twitter og Pinterest. Hvis vi skal kigge lidt på check-ud-processen, jamen der møder vi flere og flere betalingsformer. Her kunne vi selvfølgelig snakke om de gængse kort, som er på næsten alle sites, men vi har også mulighed for at tillade mobilbetaling og egentlig direkte bankbetalinger. Ligeledes mange går ind og tilbyder kunden at få tingene pakket pænt ind, eller få vedlagt et kort med forsendelsen. Det kunne også være en speciel, hurtig eller fleksibel leveringsform. Og her ser vi jo faktisk Post Danmarks sidste skud på stammen, hvor ved hjælp af et kort på webshoppen har brugeren direkte mulighed for at gå ind og vælge, hvilket afhentningssted han ønsker at hente sin pakke hos. Så det er de små ekstra funktioner og services, der skiller din webshop ud fra konkurrentens. Her til sidst vil jeg gerne give jer 3 gode tekniske råd. Og jeg vil faktisk også gerne dele et værktøj, som jeg selv bruger rigtig meget. Alle er møntet på webshops med vokseværk. Først og fremmest, bruger I en open source kerne til jeres webshop, så er det utrolig vigtigt altid at have det sidste nye software. Der bliver fundet fejl og rettede huller i de her kerner på daglig basis. Så hvis I ikke vil have ubudne gæster, så er det meget, meget vigtigt, at I altid kører med den sidste nye version. Med hensyn til uploads, så upload med omtanke. Respekter jeres webshop. Altid sæt ordentlig tid af til at gennemteste nye funktioner på et udviklingsmiljø, før de kommer op på live-miljøet. Og planlægning. Lad nu være med at lægge en helt ny version med masser af nye funktioner op fredag eftermiddag. Sidst men ikke mindst, så en bøn til hosting. Et 1 kroners hosting fungerer altså bare ikke til en professionel webshop. I bliver nødt til at alliere jer med en professionel hostingvirksomhed, som har noget support. Det er vigtigt, både for dig og dine kunder, at sitet kører med en ordentlig hastighed og har en ordentlig oppetid. Sidst vil jeg gerne præsentere jer for et værktøj, som jeg selv er blevet meget glad for. Det hedder Pingdom og ligger på pingdom.com, og det er et lille notificeringsværktøj, som du kan komme i gang med gratis. Skulle dit site være nede, databasen eller serveren, så vil Pingdom automatisk sende dig en mail eller en sms ind til sitet deroppe igen. Så har du mulighed for hurtigere at reagere og sørge for at komme i luften igen. For det er da dumt at lade den omsætning gå til spilde.